Det handler meget om det, at man danner fællesskaber. Folk skal have det hyggeligt, når de er frivillige. Det vil sige, at der skal være nok af de frivillige kræfter, så der er plads til pauser, og de skal have noget at spise og noget at drikke. Altså den der lidt feel-good-følelse omkring det. Vi har sat Signe Storminger Dalgaard stævne i Hornbæk IF, hvor hun har flere kasketter. Jeg sidder i bestyrelsen og er næstformand i bestyrelsen. Den anden funktion er, at jeg er frivillig koordinator. Det er jo det, vi lever af, at have frivillige til at understøtte hele miljøet her i klubben. Hornbæk IF Fodbold har samme udfordring som så mange andre klubber. Der er mange opgaver, og det ender tit med at være de samme personer, der udfører dem. Så derfor har vi haft det som en decideret rolle i bestyrelsen, at der er en, der har den koordinatorfunktion. Min rolle som frivillig koordinator handler om, at jeg bemander alle vores aktiviteter. I januar måned har vi et kæmpe indendørs stævne, og til det skal der jo dommer, der skal stævnebord, der skal dommerbord, der skal kiosk og tombola-folk. Så der bemander vi jo med en masse mennesker der. Det er en løbende proces at skaffe frivillige, og det handler om at begynde tidligt. Så har vi sådan et opmærksomhed på at starte orienteringen omkring det, at vi bidrager til klubben allerede fra de helt små hold. Den indsats helt tidligt der at skabe gode kulturer omkring holdet, det lønner sig, når vi kalder på dem til aktiviteterne, vi har i årets løb i klubben. Ikke? Klubben arbejder målrettet med at dokumentere den viden, som de frivillige har. Vi er måske 5-6 stykker, som er involveret i alt muligt. Hvad gør man, hvis sådan nogen som os brænder ud? Hvordan videregiver vi alt det, der er inde i mit hoved, til en der kunne tage over? Løsningen på den udfordring er opgavesedler, hvor de enkelte aktiviteter er delt op i overskuelige bidder. Sådan, så man ikke starter fra scratch, når det er, at man skal overtage den her ene funktion. Et eksempel her på en opgaveseddel, det kunne være at stå for hele dommerbemandingen af et stort stævne, som vi holder i august måned. Der skal findes 20 dommere. Så på den seddel der står rækkefølgen af, hvordan man gør ting, og hvem man havde gang i sidste år. Men det kunne også være parkering, det kunne også være hele maddelen omkring stævnet. De frivillige i Hornbæk IF arbejder typisk i teams. Det er nemlig vigtigt, at man som frivillig aldrig føler sig alene på en opgave. At man altid skal have nogen at spare med, men også have nogen med, at det er sjovt at gøre tingene sammen med. Ikke? Og så handler det om at skabe et overskud, frem for at svinge pisken. At gå forrest og skabe glæden ved det, og få det til at smitte. Og så i øvrigt få folk hevet ind og sige, tag lige din nabo med, eller bedste venindens mor med os. Og sådan på sin vis forføre dem en lille smule ind i det. Fordi så bliver de lidt hugt i, at det er sjovt at lave frivilligt arbejde, og det er meningsfyldt at være en del af et fællesskab.